Når man træder ind i Siamis stamme, så træder man ind i et raritetskabinet. Der er en vis form for gysen i det hele. Her er fyldt med slanger og kryb. Der er også rigtig mange skeletdele og trofæer af en masse eksotiske dyr. Siamese samling er en stor samling af jagttrofæer og forskellige kulturhistoriske genstande, der blev indsamlet af en mand, der hed Rasmus Havmøller, som var født og opvokset lidt uden for Ebeltoft. Historien bag Siamese samling er, at samleren Rasmus Havmøller i 1914, da han var blevet uddannet forskandidat med speciale i tropeskovbrug, tog til Thailand, hvor han havde fået arbejde ved det store danske selskab ØK. Siamesisk samling indeholder ikke alene alle de her meget eksotiske genstande som leoparder og savfisk, som Rasmus Havmøller fangede og nedlagde i Thailand. Der er faktisk også en meget fin klumpfisk, som hans bror har fanget ude i Ebeltoft Vig, som ligger lige herude bagved. Efter Rasmus Havmøller var kommet hjem, der fortsatte han med at samle, og i samlingen har vi også en meget fin del af en mammutkindtand, som han har fundet ude ved Elsegård Strand, der ligger også lige her i nærheden af Ebeltoft. I 1940, der tager man ikke til Thailand, som mange gør i dag. Da Rasmus Havmøller tog der til i 1914, der tog det godt en måned med skib. Så den her samling var eksotisk, og den trak mennesker af huse, som man ikke havde set tidligere. Da Rasmus Havmøller han fik mulighed for at udstille herinde på Jules Bakke i Ebeltoft, der var han selv med til at sætte hele samlingen op. Og der var nogle ting for ham, der var meget, meget vigtige. Han udviste stor omhu i forhold til at sætte samlingen op. Blandt andet så var det meget vigtigt for ham, at gaveroksen, som der er bagved, blev sat op i præcis den højde, den er. Og det var det, fordi at det var så høj, som den var, da han skød den. Det er nemlig ham selv, der har nedlagt den her store okse. Det regnes stadigvæk for at være verdens største okse, og den havde en højde på over 1,75 m, da han skød den. I 1933 er der desværre sket det, at Rasmus Havmøller, som så mange andre, der har boet i sumpede lande, er blevet smittet med en malaria, der viser sig at være meget ondartet. Derfor er han nødt til at vende tilbage til Danmark i 1933. Og der flytter han ind i Bakkehuset, der ligger en lille smule uden for Ebeltoft ved Esmark Strand. Den videre affære for Rasmus Havmøller er desværre sådan, at han dør i december 1940. Kun godt et halvt år efter, han selv har sat samlingen op herinde ved en drukneulykke ude i Ebeltoft Vig. Jeg vil se mønterne. Aller på se de gamle mønter. Den lille gule bygning bag ved rådhuset i Ebeltoft, den gør måske ikke så meget væsen af sig, men det er absolut en lille kulturhistorisk perle, der ligger her, når man træder ind gennem døren.